Vi er i LN2-projektet så heldige, at vi snart skal afholde den danske konference. Den kommer til at foregå den 22. oktober hernede i bygningen i Vejle. Og emnet for konferencen er 1 plus 1, 3, migration, kulturelle værdier og normer, og hvordan vi skaber et fælles vi. Vi har planlagt, at vi arrangerer konferencen, eller vi får konferencen til at forløbe som et musikstykke. Så vi har lavet en form på indholdet, som egentlig gør, at vi starter meget langsomt op. Vi starter med en langsom sats, kan man kalde det, hvor vi får lov til at slappe af alle sammen og kunne mærke at være til stede i rummet. Derefter præsenterer vi musikstykkets tema, som jo er emnet, gennem nogle mere faktabaserede oplæg, som fortæller lidt om, hvordan det fungerer i kommunerne i Danmark. Derefter så har vi en lidt hurtig sats, hvor vi måske kommer til at sætte tingene lidt på spidsen og præsentere nogle holdninger, som folk kan tænke lidt over. Men selvfølgelig skal det ikke ende på den måde, så derefter har vi en lidt lettere sats, som mere skal inspirere folk til, hvordan de så rent faktisk i praksis kan gå ud og arbejde med emnet og sætte noget handling på. Og til sidst har vi jo så kommunikationen på hele konferencen, som er der, hvor at vi præsenterer nogle værktøjer til, hvordan du som deltager kan gå hjem og arbejde videre med emnet og arbejde med kulturelle normer og værdier, hvad end det nu er på en arbejdsplads, du kommer fra, eller en organisation. På konferencen kommer der deltagere fra 5 andre europæiske lande, men vi har selvfølgelig også plads til nogle danske deltagere. Så det kan være, at det er folk, som arbejder i kommunen med integration, eller folk fra NGO'er og foreninger, som på en eller anden måde har noget med kultur og migration at gøre. Det er gratis at komme med, og vi har selvfølgelig en invitation, som man kan tilmelde sig. Og så håber vi bare, at der kommer en masse mennesker og vil være med i de her diskussioner omkring det her meget, meget vigtige emne omkring at skabe et fælles vi.